Kan I høre mig? Ja. Det var godt. Nu skal I høre, alle børn, der er sket noget forfærdeligt. Og det er, at Krummes tog, det er punkteret på forhjulet. Så det kommer desværre ikke til at give en tur i toget. Men bare rolig. Vi holder hele chancen stadigvæk, og jeg er sikker på, at Krumme stadigvæk har nogle beroligende vingummier til både børn og voksne. Men desværre så kommer toget ikke ud at køre, før at vi har fået en til at komme og skifte dækket på Krumme-toget. I kan se det flade dæk lige herovre. Så desværre, men vi holder fast i hele chancen, og der er stadigvæk beroligende vingummier til alle. Ja, så er din tur. Hallo? Kom her. Hold op, det var ikke sjovt det her. Prøv lige at tænke toget, det er punkteret. Det var en skandale. Men jeg vil gerne lige nævne, hvad der skal ske her. Fordi at det er jo, jeg har lavet sådan et program, og jeg har faktisk været alene om, og det er nok derfor, det kommer til at duge det hele. Men jeg vil allerførst starte med at sige, at Krumme, han er så glad i dag, fordi at nu ser han alle børnene her, og det var slet ikke sikkert, at Krumme han var kommet i dag. Fordi han har været så syg for en måned siden, at han aldrig troede, at han kom til at køre tog mere. Synes ikke, det var træls. Men de er så dygtige ude på Jørgens sygehus, og de fik Krumme livet i ham igen, og sagde, at han skulle nok komme til at køre tog igen. Og det er så det, vi gør i dag. Men nu kan jeg jo ikke køre, så det er jo ikke så godt. Men jeg har lige sådan et program her, og det er velkomst, og det er først borgmesteren. Ham kender I godt, gør I ikke det? Og han vil blive velkommen og lige sige et par ord. Og så har vi bagefter Rolf Heim, han er direktør nede på Vendsyssel Teater. Han vil også lige sige, og han har noget i ærmet, tror jeg nok. Og så har vi Peter Rosdal. Hvor er han henne? Det er en meget kendt, han har lige fået en ny kasket, hvor der står Krummes hjælperbus. Og Peter, det er faktisk ham, der står for det hele her. Og jeg er så glad ved, at Peter har en hjælp, fordi at, han er en stabil mand. Og Peter har sat flagen op her, og det ser rigtig godt ud det hele. Og så bliver Peter så træt, når han har knoklet sådan. Men han klarer en liv. Og så har vi et program her, og så lige om lidt, når nu vi er færdige, borgmesteren har sagt noget, og Rolf har sagt noget, så går vi hen foran toget herhen, og så skal vi klippe snoren, fordi det er borgmesteren lov at klippe den, og Bettina, det er formand for Jørgen Handel. Hun holder i den ene ende, og Rolf er direktør for Vendsyssel Teater. Han holder i den anden, og det er vi enige om. Og jeg kan se, at Rolf han har en stor kur med en masse, og nu, jeg ved ikke, hvad det er noget til børn. Men nu her, så vil jeg lige give den her telefon, eller ikke telefon, men mikrofon her. Og politiet, de er mødt op, fordi de fik lige lov på, at de kunne få en vingummibamse, hvis de dukker op. Og de har fået vingummibamsen, så de er stabile her i byen. Skal vi ikke lige give dem klaptal? Det er skønt at have sådan et politi, der er styr på byen. Men jeg vil give ord til borgmesteren. Søren Smalbro, han er stabil ligesom hver. Værsgo. Tak skal du have. Og tak for det hele, Krumme og Peter. Og som I kan høre, så er alt jo planlagt til mindste detalje i dag. Lige udover, at forhjulet, det var fladt, da Krumme han skulle have toget i gang. Det har du lige godt ikke lige planlagt, Krumme. Det der med luften, det er jo gået af hjulet. Men vi har fået ny dæk, og så er der ikke kommet luft i, eller så er det røget ud igen i hvert fald. Det er jo ikke til at holde for. Jeg har lyst til at sige, at nu er det allerede 2 år siden, at Krumme og Krummetoget har 25 års jubilæum. Så det er lige ved at være sådan, at vi kan slet ikke, eller jeg kan ikke, og mange kan ikke huske, at det ikke har været. Og så min sanden, om ikke i år, der opstod tvivl om, hvorvidt Krumme han var klar, som han selv sagde, om han var klar til den nye sæson. Heldigvis,
Krumme tilbage i form, og det er vi bare så glade for. Og Peter hjælper, og det er bare, som det skal være det hele. Så er der jo et system, jeg har aldrig helt fundet ud af det, men det er jo noget med, at man får en billet af Krumme, og så når man afleverer den igen, så får man vingummier til både børn og voksne og nogle præmier. Det er jo et fantastisk system, som er rigtig godt tænkt. Og det er der også nogen. Der var lige en vogn. Og det er der også nogle sponsorer, der sørger for, at Krumme han har noget i hans pose, og Peter også, som man kan dele ud. Så tak til jer, der bakker op og sørger for, at det her, det kan komme til at køre også i år. Ja, de skal have en klapsalve, sponsorerne. Så jeg synes, at vi skal ønske Krumme og Peter og Krummetoget en ny og fantastisk sæson. Fordi Krummetoget i Hjørring, det er nu engang, ja, det er svært at sætte ord på, men det er bare så værdifuldt og så helt igennem fantastisk, at vi har det. Så det skal vi passe på og værne om. Rigtig god sæson, og held og lykke med det hele, Krumme. Og jeg ser frem til fortsat godt samarbejde med dig og Peter. Tak. Jeg vil ikke give borgmesteren en klaptale, og jeg siger tak til borgmesteren for hans fine tale, som han altid holder. Og så er der Rolf Heim nede fra Vendsyssel Teater. Han er direktør dernede, og han vil også lige sige et par ord, og han har sådan en kurv med, og hvad han har der i, det ved jeg ikke. Jeg har sagt til ham, ikke han kan tage noget i ærmen, men nu har han taget i kurven i stedet for, og det er fint nok. Men Rolf, du får mikrofonen. Ja, kære børn. Jeg har nogle ting, som vi kalder krummepussen. Der er så nogle dyremaske i, og måske lidt slik. Og nu når luften er gået ud af toget, så kan jeg ligesom hygge jer med det der. Men jeg vil også sige tillykke til dig, Krumme, med åbningen. Og vi ved, at hver gang du begynder at køre, så kommer foråret. Og det trænger vi også til efter en lang vinter. Så det er en dejlig association, vi har til Krummetogen og vejret. Og du er jo, som Søren har sagt, borgmesteren har sagt, du har været her i 27 år, så du har holdt over flere generationer. Du er det, man kalder en kulturel institution heroppe i Hjørring. Og derfor er vi lidt i familien, teater og dig. Så det var rigtig skønt. Men jeg vil bare sige, rigtig god tur hele sommeren, og vi glæder os at se toget køre igennem byen. Og så går jeg lige hen og deler lidt gaver ud til børnene. Der er nogle dyremasker, og der er nogle slik, og så er der nogle tegninger, man kan kigge på. Så jeg tror, det er... Så kan man hygge sig med det, indtil toget er repareret. Og også tillykke til dig, Peter, med åbning af Krummetoget. Okay. Tak til Rolf. Skal vi ikke lige give ham en ordentlig salve? Han er simpelthen så god en direktør, vi har fået her i byen. Og jeg siger, at Vendsyssel Teater, vi diskuterer meget om, hvad er fyrtårnet i Hjørring. Og der vil jeg godt nok holde på, at vi skulle tage et pege på Vendsyssel Teater, for jeg synes simpelthen, det er så flot. Og det synes jeg, at Rolf han er rigtig dygtig dernede. Han har fået det hele op og kører rigtig godt nu. Og hele teateret, det blomster dernede. Og så er det tid til, at vi skal lige hen og fyre de her raketter af. Fordi at der er Torben, eller Morten ude fra Føtex, og der er Erik ude fra A til Z. Det er de to varehuschefer derude. Og de har sådan en bombe hver, der de jo lige skyder af her. Og borgmesteren har jo klippet snoren, og Bettina og Rolf, de holder snoren, den røde snor, og så kører toget. Selvom det ikke kører. Det er godt. Og det var det. Og så vil jeg håbe, at I vil have en rigtig god dag alle sammen. Det er et træls tog ikke kan køre, men det kan vi ikke gøre noget ved. Det ser ikke ud til, at der kommer ind og skifter dæk. Men I får slik, og I får vingummbam, så det går kommer rundt og deler ud til nu her bagefter. Men nu vil vi have snoren klippet og fyre raketterne af. Og så kom herhen og se her, når borgmesteren han klipper snoren. Kan du ikke stoppe toget? Hvis
det ikke det kan køre, så er ingen grund til det. Det er også for miljøet. Så. Ja. Så kommer der en lille fyrværkeri også, jeg bestrøger. Det var skønt. Han har selv taget en saft, men jeg har en guldsaft her. Den er meget værd. Den er så død. Og skal vi selv lige til 3? Jo. Så kommer jeg her. Jamen, Krummetoget. Ny sæson foran. Foråret, det er på vej. 3, 2, 1, klar!